Jeg vil nu præsentere jer for det nye reality show, Manddomsprøven. Showet går ud på, at vi har samlet en flok drenge, som skal vise mod, sved og tårer. De skal igennem en hel masse prøver, hvor de bliver elimineret, indtil vi står tilbage med én rigtig mand. Jeg vil nu præsentere jer for... Hej, jeg er Trond på Bornholm. Normalt bor jeg i et hul med min kone og mine 3 børn. Fuck. Hej, jeg er kongen. Jeg har 30 kællinger og din mor. Hej. Jeg hedder Ronny. Jeg bor i Randers. I min fritid kører jeg på scooter. Jeg hedder Ronny. Siden jeg er den bedste til parkour, så har jeg fået lov til at introducere banen. Fed. Her har vi driblinghoppet. Det går ud på, at man hopper over det. Ja. Så går vi herover. Her har vi væggen. Der skal man gøre sådan her. Hopper man over det. Så her har vi knidebakken. Der løber man rundt her. Og så løber man op ad bakken her. Og den er virkelig glat, så jeg kan ikke gøre det lige nu i tilløb. For helvede. Ronny, hvorfor advarede du mig ikke? Så her har vi hovedknuseren. Den kaldt toppet, Ronny. Ronny for the win! Du skal videre, Ronny. Den er ikke slut nu. Videre, Ronny. Ned ad trappen og så rundt. Okay, Ronny. Hvis du siger det. Den er god til mor. Han er næsten en superhelt, jo. Kommer løbende super fart. Ronaldo. Jeg mener, det er ham den anden. Og så... Ja, du skal videre! Og så op der. Bare kravle eller andet. Du er god. Og så skal du... Au! Den går ud til mor og far derhjemme på sofaen. Jeg har brug for en ambulance. Tror jeg brækker røven. Har du noget at sige til kameraet? Nej. Vi undskylder for alle, der har hæppet på trolden fra Bornholm. Han kan desværre ikke fortsætte løbet, da han brækkede røven. Det er stærkt, drenge.
Men det skal lige hoppe. Ej, hvad fanden er det for noget svagpæsser? Her. No. Det er vist en hot, hva'? Fucking pussy. Ind i. Anders. Så hardcore også. Hvad lader han tur, ikke? Åh. Er det stærkt, Jens? Nej. Men du har heller ikke fået noget. Nej. Det var fuck stærkt. Nu går det ikke sådan lidt. Nej. Fuck, jeg får ramt. Nej. Fuck, you going. Så. Nej. Jeg hedder Ronny, og det her er fodboldskills. For mig ligner du bare en idiot med en bold. Fuck dig, Ronny. Bitch. Men de mor med bolden. Ligesom jeg ramte ind i fissen. Ja, kom så, dribbel. For helvede bold. Du er skide fuld. Ja. Hvad? Har du nogensinde prøvet at drible med bold før? Nej. Mig har nok ikke set før. Men det er mig, som der er dommer i hele konkurrencen. Og som jeg nok kan huske, kongen, han er desværre røget ud, på grund af, at han havde taget for mange stoffer. Så derfor blev vi nødt til at smide ham ud. Ja, hej alle sammen, og velkommen til finalerne. I finalerne så har vi Ronny fra Randers og Fuckboy Kold, de skal løbe en maraton. Men før det skal vi til reklamerne. Nej, det er mit brød. Ronny er ude. Ronny er ude. Men det er vandt ikke. Jeg ved ikke, hvorfor vi spiste tidligere. Jeg gør heller ikke. Du var ikke engang med i konkurrencen. Så åd du 2 kilo faktisk. Ronny, hvor folk lige sidder og holder noget brød med madpakke. Brød, det er jo ikke. Det er så ikke blod. Han er i gang med at spise. Er det hot, hva'? Break. Der må du smage. Spis nu, Mikkel. Det er jo ikke så stærkt. Ja, Rasmus, han kan ikke vente på, han er ikke væk med mig. Jeg vil gerne have et fair play maraton. Mit navn er Ronny. Velkommen til maraton. Jeg vinder selvfølgelig. Nej.